Hvordan går det så i dag? Det er som det plejer. Det ser jo ikke så godt ud. Men det har vi jo snakket om. Hvor lang tid har jeg? Jamen, det ved jeg ikke. Hvor lang tid har jeg, Sofie? Jamen, jeg ved det ikke, mor. Det er svært nok for mig i forvejen, det her. Jeg kan ikke mere, Sofie. Jeg ligger bare gammel og færdig og syg. Sofie. Du må gøre noget for mig. Du må slutte det her. Jamen, det kan jeg jo ikke, mor. Du må slutte det, Sofie. Nej, mor, det kan jeg ikke. Det ved du også godt. Vi har snakket om det før. Jeg kan ikke. Michael, han kommer til aftensmad. Jeg tager hjem nu. Hvad så, lille søster? Har du fået det godt? Ja, det ved jeg. Det er Kai. Er noget, jeg kan gøre? Nej, det er okay. Jeg synes sgu, det virker sådan lidt uoverskueligt med tiden, lige nu, hvor moren er syg. Kan du høre efter, hvad jeg siger? Ja, det gør jeg. Hvad tænker du på? Jeg tror ikke mere på det her. Hvad tror du på? Vi har været uheldige, Michael. Nu sidder vi fast. Og mor sidder fast. Og det er bare noget lort, altså. Hvad sker der? Det er mor. Mor vil gerne dø. Det kan du ikke. Jamen det vil hun. Fordi jeg fanden... Du er fucking datter, hvad? Hvad fanden tænker du på? Jeg kan jo godt. Du får den tanke ud af hovedet. Og du skal slet ikke tænke sådan. Du skal stoppe nu. Og så skal du høre efter. Jeg glæder. Det kan vi ikke. Og det kan vi Hvad er der sket med ham? Jeg ved det ikke.
så træt. Kom her, Sofie. Ja, ved du hvad? Nu skal jeg et sted ind, hvor der er nogle høje, høje træer. Duft af skovbund og fred og ro. Lige nu? Ja, lige nu, Sofie. Er du her, Sofie? Jeg tænker hele tiden på dig. Skal du ikke gøre mere? Det bestemmer jeg ikke rigtig selv. Du skal ikke tænke mere på det.